Hej, mit navn er Brink. Og mit navn er Brundal. Velkommen til den her video. Vi vil meget gerne gøre, hvad vi kan, for at hjælpe dig så godt på vej her på YouTube. Og når du skal i gang og lave din første video, så lad være med at tænke så meget over udstyret. Du har sikkert allerede et rigtig godt kamera i lommen, og du har fantastisk lys i solen eller i en lampe i loftet. Skulle vi ikke lige tage og kigge på nogle eksempler, sådan, bare for at se, hvad der er? Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Det gør vi lige. Hvis du kan bruge det her råd til noget, så skal du være hjertens velkommen til at smide en kommentar ned i kommentarfeltet. Og hvis du føler for det og gerne vil se mere, så skal du være hjertens velkommen til også at abonnere på vores kanal. Til vi har vores næste bud, fold din kreative side ud. Yes, sir.